Så det I siger, det er, hvis vi slår nummerpladen op på den blå bil, der stakker af det fra, så er det genialt, eller hvad? Det gør du bare. Blå bil? Okay. Så kan du komme med det navn, så kan vi jo bekræfte eller afkræfte om det der også. Har du ikke gjort dit forarbejde, eller hvad? Det kan være, du har navn til mig nu. Den røde Sultan, der holder dernede. Der holder en rød Sultan. White body. Hvem ejer den? Rød Sultan. Ja. Skal du spille dum nu også, eller hvad? Jeg spiller ikke dum. Lad nu være med lige at begynde at overreagere, kammerat. Du behøver sikkert komme op i et eller andet niveau, det ikke er nødvendigt at komme op i. Du kan komme med noget bevis på nogle af mine gutter. For der er ikke nogen ledelsesmedlemmer i SA, der har været bekendt af en eller anden aktion så sent om aftenen, hvis det skulle være sket fra vores side af. Fordi hvis der er nogen af mine gutter, der har lavet det uden at få lov mod jer, så skal jeg sgu nok købe til korset. Men jeg mangler 20 kors skunk, jeg mangler en shotgun, jeg mangler 2 diggles, jeg mangler skud, jeg mangler en vest, som blev stjålet fra min varvogn. 2:30 om natten. Men igen, jeg spørger dig bare lige igen, hvad er det relevant? Tror du, jeg ville være så dum at stå her og gøre nogle ting for dig, hvis jeg havde taget det ting for dig? Det kan jo diskuteres. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget at smide hovedet på, så vi skulle have taget fra dig. Der er ikke nogen af os, der har befundet sig ved Grapeseed på det tidspunkt. Jeg vil ikke tage nogle ting fra dig. Jeg har mit på mit så meget skam. Du har ikke så meget skam. Det er derfor, du stjæler fra folks biler 2:30 om natten. Men jeg ved ikke lige, hvornår vi skulle have gjort det. Nej. Du bliver ved med at antage nogle ting og sager med en eller anden tidspunkt af Grapeseed og noget skunk og noget. Du må gerne tro, at jeg står antaget. Det må gerne sige. Den røde Sultan. Nu skal du høre, min ven. Du har ingen beviser, det har vi. Faktum er, at vi skal have 5 mil, en vintage-pistol, plus skudsikker vest, en lyddæmper, extended mag, og så er vi kvidt. Det er det, vi er lige nu. Det er så vigtigt for dig. Det virker i hvert fald til, at det er rigtig vigtigt, det der sker oppe i Grapeseed, så må du også have et navn. Selvfølgelig er det vigtigt. Har jeg så et navn på den nummerplade? Mig er den røde Sultan White Body, bror. Jeg ved sgu ikke, mand. Nej, så ved jeg det ikke. Hvad er det så for noget, vi skal komme med bevis? I står og spiller dumme alligevel. Et navn måske. Jeg ved det ikke, et navn? Hvordan skal jeg kende et navn? I kan da bare fortælle det. I må jo vide, hvem der er den. Vi har nummerpladen. Vi har ikke en nummerplade, så fortæl, hvem der er den. Jeg vil vide, hvem der er en bil, eller hvad? Fuck, ved jeg så kald på jeres radio og spørg, hvem der er den. Snak lidt højere, mand. Lad mig snakke. Fucking, mand. Dit fucking hvad? Træk vejret, bror. Træk vejret, bror. Ikke? Har du ikke lige stået og bedt mig om at trække vejret? Tag det roligt. Tag det roligt. Hvad er det, du siger til mig, Shabab? Jeg trækker vejret helt stille og roligt. Jeg snakker til dig stille og roligt. Der er en anden mulefrans, der står og snakker på det. Ja, du hister det op, mand. Tag det roligt og træk vejret. Pas på, at jeg ikke banker de der fucking skålande i øjnene på dig. Eller kontaktlinser, okay? Bare træk vejret og slag pænt til mig, så skal jeg nok slakke pænt til dig, okay? Står der og tror jeg også sådan. Så banker jeg de der skibbriller ind i hovedet på dig. Hvad er det for noget, mand? Lige præcis. Fucking børnehave hernede også. Jeg tænker ikke, hvem jeg snakker om. Jeg tænker ikke, I får mig at snakke om. Det er bare i orden. I får ingenting. Det er bare i orden, venner. I må have det. Pas på jer selv, ikke? Og så, pas på, at I ikke bliver alt for indavlet. Så var du med i Grapeseed? Kom. Nej. Kom nu lidt. Det var jeg ikke. Du snakkede om en varvogn, er det korrekt? Abdul Shakir. Eller det gør de, og du sagde, at de har stjålet den. Er det korrekt? Det og de fortalte dig ikke, hvad det var, de stjal i den varvogn der? Nej, jeg skulle ikke spurgte dig. Der var noget produkt, det ved jeg. Wait a minute! Har du ikke gjort dit forarbejde, eller hvad? Det kan være, du har navn til mig nu. Så skal jeg sgu nok købe til korset. Men igen, jeg spørger dig bare lige igen, hvad er det relevant? Tror du, jeg ville være så dum at stå her og gøre nogle ting for dig, hvis jeg havde taget det ting for dig? Det kan jo diskuteres. Malheureusement, je sais pas faire semblant d'aimer. Plaire aux autres, ça fait longtemps j'ai abandonné. Le ciel m'en est pour eux, je suis comme l'artiste de la pandémie. On m'a toujours dit respecte les aînés, mais je fais comment quand les aînés c'est des haineux. Je les baisse, je sais pas. Personne m'a parrainé. SDM sur moi 8. Je suis tout en haut, je suis dans la suite. Je vais tout expliquer sur un hit. Je peux tout expliquer sur un 8. SDM sur moi 8. Je te dis que je peux tout expliquer sur un hit. Après les autres, je ne suis qu'un mec. À écouter mes profs, poto la vie d'SDM c'était pas ça. À écouter mes profs, j'allais finir par terre en manque de ma PSA. Mais là c'est arrêté, maintenant je fais des ronds, chaque leur salaire tend de la PSA. Je les baisse, demande aux autres faire du message. Je les fais j'ai dit au ciel tout ce que je veux. L'as de billets, je voulais toucher. C'est où le bonheur, moi-même bonheur, richesse, je veux tout. Je me suis couché tard, levé tôt. Chaîne la cage, je suis intraitable, j'ai le veto. Quand je laisse pas de traces sur le métal. Poto t'entends pas quand tu pas détail. Ya. Des fois je suis grave indécis. J'avais pas tal dans la nuit, c'est le chétan qui m'a amené dans ça. J'ai
grave avancé. Je suis grave attaché. Non, c'est moi le grand qui influence les jeunes à bosser. Intet, kom videre. Semblant d'aimer, plaire aux autres, ça fait longtemps j'ai abandonné. Le ciel m'en est témoin, j'ai tant donné. Pour eux, je suis qu'un artiste de la pandémie. On m'a toujours dit respecte les aînés, mais je fais comment quand les aînés c'est des haineux. Je les baisse, je sais pas faire semblant d'aimer. Dans la street, poto, personne m'a parrainé. SDM sur moi 8. Je suis tout en haut, je suis dans la suite. Je peux tout expliquer sur un hit. Je peux tout expliquer sur un 8. SDM sur moi 8. Je te dis que je peux tout expliquer sur un hit. Je peux tout expliquer sur un 8. Après les autres, je ne suis qu'un hit. Dans la ciudad.